Men for at kunne udnytte deres kompetencer fuldt ud, har vi brug for nogle ændringer inden for undervisningsmiljøet. Se, at der er mange ting her på Hillerødholmenskolen, der godt kunne trænge til en kærlig hånd. Men vi er sikre på, at vores skole kan blive en skole i verdensklasse. Så derfor har vi brug for jeres hjælp.